De næste tre minutter skal fokus rettes mod den danske enevælde. Det var den styreform, der herskede i Danmark fra 1660 til 1848. Enevælde betød og betyder, at kongen var hævet over alle love og kunne undtage, hvem han ville fra disse love. Der var således lagt op til et despoti, men det blev aldrig til Disputi i Danmark. valen blev indført ved et ublodigt kup i 1660, hvor Frederik den 3., som kongen hed dengang, støttede til den gejstlige og den borgerlige stand, tog magten fra adelen. Det danske riges eksistens havde været sat på spil i de mange krige mod Sverige, og adelen ville så ikke efterfølgende bidrage til løsning af de store finansielle problemer, der var skabt hermed. Den første legitimering, og det betyder forklaring på enevældens indførelse, lød der også på, at de trofaste undersåtter i riget havde overdraget magten til Frederik den 3. Nogle år senere havde man så i kongeloven, og det var enevældens første grundlov, hævet sig op til, at vi havde fået enevælde, fordi Gud havde indsat den danske konge som sin repræsentant her på jorden. Hvad var enevældens politik da? Det var at skabe et ensartet sammenhængende rige ud af de mange dele, som landet bestod af. Der blev skabt et ensartet lovgrundlag, med danske lov fra 1683 som erstatning for de mange forskellige artede landskabslove, der havde eksisteret tidligere. Der blev skabt et ensartet skatteudskrivningsgrundlag med den store matrikel fra 1688, hvor alt Danmarks jord var blevet opmålt og vurderet. Der blev gennemført fælles mål og vægt over alt i landet i 1692. Der blev etableret en fælles embedsstand med fælles uddannelse. Der var dog også mange negative ting, der ikke blev opnået. For statsøkonomien kunne ikke følge med til at klare et fint masket, et fint masket lokaladministrationsnetværk. Så det blev nødvendigt at placere en række opgaver, som vi i dag vil opfatte som lokal forvaltningsopgaver ude hos godsejerne, vendt imod deres festebønder. Men hvorfor blev den danske enevælde så ikke til det despoti, som man måske kunne have forventet? En del af svaret er i hvert fald, at det lykkedes og at etablere et fælles embedsmandssystem, som administrerede på de enevældige kongers vegne. Og kongerne respekterede på trods af mulighederne for det modsatte landets love, og de brød stort set ikke ind i retsvæsenet. På det økonomiske område må det også understreges, at det lykkedes at gennemføre landbrugreformer, der bragte, landets hovederhverv fra festevæsen til selveje, fra selvforsyning i riget til eksport. Og det lykkedes enevælden at være så tilpas åben over for nye demokratiske idéer, at den afsluttedes som den begyndte uden blodsudgydelser med sin forvandling til et konstitutionelt demokrati, det vi stort set har i dag.